Hej, og velkommen til her på min blog. Her er det Malene Hjortflod, og i dag vil jeg gerne dele et tip med dig omkring dårlig samvittighed. I går der havde jeg en snak med en af mine gode veninder, Karina, på telefonen. Og hun spurgte ind til en udfordring, hun havde haft lørdag og søndag. Og det kunne jeg rigtig godt tænke mig, og det har fået lov til at dele med dig. Lørdag, der slutter Karina på arbejde klokken til middag. Der lukker hun hendes forretning. Og da hun så kommer hjem, har hun inde i hovedet kørende en masse ting, hun har forestillet sig, hun skal nå i løbet af weekenden. Men hun kan godt mærke, at da hun kommer hjem der efter en arbejdsuge og en halv lørdag, at der er der kræfterne altså ikke så mange, som hun havde forestillet sig. Men alligevel, og det kender du garanteret også godt, så kører det ind i hovedet, alt det hun skal nå, den der to-do-liste, hun måske både har på papir og ind i hovedet, der bare kører rundt. Og det jeg også ved efter, at man har haft en forholdsvis travl uge, det er, at tempoet og energien er rimelig høj, så man er sådan ret intens. Det Karinas mand heldigvis siger til hende der lørdag, da hun kommer hjem, det er, lad nu være med at bruge hele eftermiddagen i dag på at arbejde, slap nu af. Men det Karina hun så har som den første udfordring, det er, ja, hun ved egentlig godt, det vil være rigtig smart at slappe af. Det, der bare er udfordring, det er, at hun føler sig rigtig meget op i gear. Hun har rigtig mange idéer, hun har rigtig mange opgaver stående eller kørende ind i hovedet, som hun gerne vil have til at blive effektueret. Så det der med at slappe af, det er ikke bare sådan lige til. Så det, der faktisk sker der i løbet af weekenden, eller der i løbet af lørdagen, det er, hun giver sig ikke til arbejde, men hun sætter sig hen foran YouTube, og det kan hun egentlig godt lide. Og der kigger hun nogle videoer og får en masse inspiration og en masse læring, og det er egentlig meget fedt. Men søndag morgen, da hun så står op, der er det simpelthen ligesom at få et hammer i hovedet, en hammer i hovedet af dårlig samvittighed, over at hun egentlig bare har spildt lørdag på at sidde og kigge på YouTube, og alligevel ikke har fået lavet nogle af alle de ting, hun skal, for nu hænger de jo stadigvæk med hende med mange af opgaverne, som hun ikke har fået nået. Praktiske opgaver både derhjemme, men også i hendes virksomhed. Og hvad gør hun nu med dem? Så den der dårlige samvittighed, den bygger sig egentlig bare op søndag. På den ene side ved hun godt, hun skal nå det. Og på den anden side, der gør dog den dårlige samvittighed så meget, at hun egentlig ikke rigtig alligevel kan komme i gang med noget. Jeg kender det godt, og jeg ved ikke, om du gør. Men jeg har i hvert fald et godt tip til, for det var også det, Karina hun spurgte mig om. Det er, Malene, har du det aldrig sådan? Og hvad gør du? Og selvfølgelig har jeg det sådan. Og jeg ved også godt, hvad jeg skal gøre, fordi det der med at få den der hammer af dårlig samvittighed i hovedet, det får jeg færre og færre gange, heldigvis. Og det er fordi, jeg har fundet nogle små smutveje eller omveje på, hvad jeg gør, når det er, den melder sig. Og det kunne jeg godt tænke mig at dele med dig, det har jeg delt med Karina også. Der er to ting, som jeg kigger på. Nu viste jeg fire fingre. To ting, som jeg kigger på. Og den ene, det er forventninger og ambitionsniveau. Det er den ene. Og den anden, det er tempo og energi. Og den vil jeg dele med dig i dag. I den her blog, den anden skal nok komme i løbet af nogle dage, men den jeg gerne vil dele med dig i dag, det er den omkring forventninger og ambitionsniveau. Og jeg har lavet mig sådan en lille bitte regel ind i mit hoved, som hedder to tommel og nyder. Og det kunne jeg godt tænke mig at prøve at forklare dig, hvad jeg mener med det. Det er den måde, jeg gør det på, og i starten der satte jeg mig og skrev det ned, fordi ellers så er det for udfordrende at lære at komme i gang med fra starten. Men det jeg gør, når jeg står op en lørdag morgen eller en søndag morgen og får øvet også mine arbejdsdage, det er, at jeg lige sætter mig ned og trækker vejret dybt ned i maven, sætter mig på en stol ved spisebordet, eller efterhånden er jeg nået dertil, hvor jeg bare gør det ind i hovedet, og så tager jeg min tommelfinger frem, og så siger jeg, hvad er den ene praktiske, eller hvad det nu måtte være for en opgave, jeg bare vil have nået i dag. Og eksempelvis, jeg har gjort det så praktisk som overhovedet muligt, for i går, der var min den ene, det var, at jeg skulle have ordnet minimum 3 maskinfulde tøj, have det vasket og have det hængt op. Det var min den ene tommel. Den anden tommel i går for mig, det var, at jeg ville ud og løbe en tur. Så to tommler, og man kan sige, at løbeturen, er det sådan en praktisk opgave? Så ja, det var det for mig i går, for det skulle bare nås. Og så kan det godt lyde som om, når jeg siger det, at det var da ikke meget til en hel søndag. Nej, men det er lige præcis det, der er fiffet her. Det er at lægge overlæggeren så lavt, at du simpelthen bare ved, du kan springe over. Fordi så kan du begynde at danne dig en noget erfaring med, hvor meget er det egentlig, jeg kan nå. Men hvis jeg kan begynde at øve mig i mig selv,
og stille mig tilfreds med, at jeg bare når 2 tomler, så er jeg nået rigtig, rigtig langt. Fordi så er resten bonus. Og så er der den her nyder. Der står jeg sådan og tager mig lidt til hjertet, fordi der skal nemlig også være nyder. Og i går, der var min nyder, den har jeg faktisk også delt på Facebook, det var helt tilfældigt. Men min nyder, det var, at jeg ville meditere i 15 minutter, for det synes jeg nemlig godt, nogle gange kan være en udfordring i weekenderne. Jeg er rigtig god til at gøre det til hverdag, men i weekenderne er det nogle gange det, der smutter. Og det ville jeg bare. Det havde sat mig for i går morges, da jeg stod op. Vasketøj, løbetur og min 15 minutters meditation. Og jeg ved bare, når jeg holder mig til den pakke, så er jeg 120% sikker på, så er mit ambitionsniveau, min bare, så lav, at jeg kan springe over. Og jeg nåede det også i går. Og hvad er det så, der sker? Rent mentalt ind i mit hoved, det er, jeg har 2 ting, jeg skal forholde mig til, jeg skal nå. Det vil sige, at min hjerne er så fokuseret på, at det er de 2 ting, jeg skal nå, så det når jeg helt sikkert. Så det vil sige, at jeg får en succes. Den anden ting, det er, at en af de ting, jeg bare rigtig gerne vil, den får jeg også nået. Så det vil sige, at går aftes, da jeg går i seng, der har jeg garanteret nået nogle andre ting også. Men jeg ved, at jeg har nået de 2 ting, jeg vil gøre. Og det vil jeg anbefale dig. Og i starten vil jeg anbefale dig at sætte dig ned med en lille køb, der er en lille Kina-blok. Eller sådan en lille Kina-bog. Og gør det, at du laver en side per dag, og så øver du dig i en måned. Hvor du simpelthen hver evig eneste dag har en til hver tommel og nyder. Så er jeg ret sikker på, at du stille og roligt begynder at opdage, at så begynder dit succeskriterier at flytte sig. Fordi det, der er sket for Karina nemlig, det er, at hun har alt for meget i pakken. Og selvom hun synes, det er fedt at sætte sig ned og kigge på YouTube og lære noget der, så tæller det ikke med. Fordi det, der talt med i hendes pakke lørdag, det var kun alle de her mange, mange, mange praktiske opgaver, hun skulle nå. Og så ved jeg, at du vil stille spørgsmål og sige, så når jeg jo aldrig i mål med alle de ting, jeg skal. Nej, kan jeg så stille dig spørgsmål, men gør du det alligevel? Fordi jo mere frustration, jo mere mange, mange praktiske ting, vi har kørende og opgaver, vi skal nå, jo mere uoverskueligt bliver det. Det er det ene lille fif, jeg gerne vil dele. Jeg vil ikke gøre det mere. Jeg har også skrevet her på bloggen nedenunder, og der kan du også læse det. Jeg har også lige taget et par stikord, men jeg tror, det er rarest for at se videoen her igennem. Det håber jeg i hvert fald. Skriv også gerne lige nogle kommentarer til mig her, eller ude på Facebook, hvis du har noget at dele hernedeunder. Fordi der er så mange, der kan nyde godt af dine kommentarer. Det er ikke kun mig, der er interessant at høre på. Det er også interessant at høre om dine udfordringer og dine løsninger. Jeg vil i hvert fald super gerne høre det, og jeg ved, når vi deler mange sammen, så bliver vi bare endnu klogere og får en masse fif med os. Og så vil jeg bare gerne ønske dig en rigtig dejlig dag. Hej hej!